Med regeringens nye sundhedsreform rykker vi sundhedsvæsenet tættere på dig. Vi uddanner 2.000 flere sygeplejersker og ansætter flere læger. Vi sætter penge af til 10-15 nye akutbiler. Vi investerer i op til 25 topmoderne sundhedshuse. Vi strammer op på behandlingsgarantien og sørger for, at sygehusene tilbyder dig en anden behandling, hvis de ikke selv kan behandle dig inden for 30 dage. Og så skaber vi ro for de førstegangsfødende, så de kan få 2 dage på et sygehus eller et barselshotel. Det, der især glæder mig ved vores sundhedsreform, det er det ekstra fokus, der er på at få flere praktiserende læger ud i landet til gavn for alle danskere.